Develcos kernekompetence, det er udvikling af elektronik og embedded software. Og en del af konceptfasen kan også være at lave noget proof of concept. I det hele taget laver vi masser af IoT-løsninger. Og så har vi et netværk, så vi kan hjælpe kunden fra idé til løbende produktion. En stærk ting ved Develco som et udviklingsfirma, det er, at vi ikke bare udvikler produktet på papiret. Vi kan også gøre det, at vi følger det til dørs. Det vil sige, ved man ikke noget om produktion, så kan vi guide og hjælpe med, at man også kommer sikkert i land på den efterfølgende del for at producere sit produkt til salg. Fordi vi sidder hardware og software sammen og nemt kan arbejde sammen og hurtigt snakke med hinanden, så kan eventuelle fejl ret hurtigt blive fundet og korrigeret. Når vi starter samarbejde med kunderne, jamen, så stiller vi altid en masse gode spørgsmål. Nogle måske synes, der er en masse dumme spørgsmål, men det er for, at vi kan blive klogere på kundens applikation og finde ud af, hvad er det egentlig, de skal bruge produktet til, så vi kan rådgive og vejlede dem. Nogle af vores kunder ved ingenting om elektronik, og nogle ved en hel masse om elektronik. Vi arbejder med nye projekter hele tiden, men vi arbejder også modulært, så vi kan genbruge nogle af de ting, som vi tidligere har udviklet, og også genbruge vores viden. Vi tilpasser os vores kunders ønsker og er fleksible. Når vi samarbejder med kunder, så sætter vi også altid en projektleder på, som sørger for fremdriften i projekterne og tager kunden i hånden og hjælper dem med at afklare eventuelle problemer undervejs. Her i huset er vi jo problemløsere natur. Vi er mange ingeniører og udviklingsfolk samlet på et sted, som har et drive, og det er at udvikle og løse en opgave for kunden. Det, at vi er den flok med forskellige kompetencer, fordi vi har prøvet mange forskellige ting og har mange forskellige opgaver, gør, at vi kan løse selv komplicerede opgaver. Vi ved præcis, det er den mand, han kan gøre tingene. Vi har ikke junior eller senior eller nogen rangerede titler hos udviklerne. Så vi har en meget flad struktur, hvilket betyder, at den bedste faglige løsning bliver valgt. Develco blev etableret i 1989, og i bund og grund laver vi det samme i dag, som vi gjorde dengang vi udvikler produkter for kunderne. Opstår der nogle situationer undervejs i et udviklingsprojekt, så er vi lokale danske, og det er bare meget nemmere for kunderne, når vi er tæt på. Vi er et hus af ingeniører, der brænder for hardware og software. Det, at man bliver udfordret, gør jo, at man lige giver den et step mere, og så får man lavet perfekte produkt til slut.